Hej og velkommen til den her lille film om, hvordan man bruger tekstværktøjet i Tinkercad. Til at starte med skal I gå ind i den menu over i højre side, hvor der står Shape Generators. Så det vil altså sige figurgeneratorer. Det er sådan, så inde i Tinkercad, der er der mange små underprogrammer, og et af dem kan hjælpe en med at skrive tekst. Så inde under Shape Generators, der går man ind i den menu, der hedder Tinkercad, og herinde kommer der så forskellige små programmer, som Tinkercad bruger. Her kan vi vælge det, der hedder tekst, så jeg tager og trækker noget tekst over, så kan I se, nu starter det med at stå tekst. Så kommer der en ny menu frem her i højre side, hvor der står tekst, og her kan jeg så gå ind i feltet, hvor der står tekst, og ændre teksten. Så nu står der empty, så kan jeg for eksempel skrive hej med dig. Og så har man straks skrevet hej med dig. Jeg har forskellige muligheder herovre i menuen. Jeg kan for eksempel ændre, hvad for en skrifttype den bruger. Lige nu bruger den en, der hedder Bebas. Jeg kan også vælge en, der hedder Vanilla. Og så ændrer teksten sig til den her. Jeg kan ændre højden på min tekst. Den bliver meget høj. Jeg kan i princippet også ændre farven. Jeg kan ændre den sådan, så teksten bliver et hul. Det kunne for eksempel være, at man lavede en lang firkant, hvor man ville gerne skrive med huller i. Så kunne man trykke på hole, og så bliver det dermed til et hul. Og hvis jeg så vil gøre det, så vil jeg så lukke den her Shape Generators, og så vil jeg gå ned under mine geometriske figurer. Så vil jeg trække en firkant ind, og lave den til en stor kasse. Så vil jeg sætte den her ind i her. Kassen den bliver lidt for lille. Sådan der. Og så vil jeg vælge det hele. Sådan her. Og gruppere det. Og så har jeg lavet en fin kasse, hvor der står hej med dig.